Den nat troede jeg, at jeg skulle dø. Jeg kunne ikke få vejret. I 1991, der sad jeg på et fly på vej ind til Kuwait City. Det var en meget spektakulær indflyvning. Oliekilderne var jo sat i brand af Saddam Hussein. Amerikanerne havde jaget irakerne ud, og vi skulle ned og dække en historie omkring danske soldater, som var fra Cypern, blevet sendt til Kuwait City som blå baratter. Da vi ankom til lufthavnen, blev vi modtaget af en britisk officer, som briefede os omkring, hvordan og hvorledes det var at være i Kuwait, og det var bestemt ikke ufarligt. Right, gentlemen, good morning and welcome to Kuwait. Unfortunately today it's nice and clear. We've had a few bad days this week when the smoke's come in and it's been as black as night at this time of day. Kuwait is full of unexploded bombs and mines of one sort or another. This is true both out in the desert and also here within the city itself. There are other dangers within the city as well. For one thing, there are a lot of arms held by private individuals. Some of them are fairly trigger happy, and at night they sometimes just blast off a few rounds just for the fun of it. Kuwait på det tidspunkt var uden speciel myndighed. Der var amerikanske soldater i byen, men rigtig mange af de lokale var bevæbnede, og der foregik rigtig mange sådan hævnaktioner rundt omkring i byen, hvor folk simpelthen hævnede nogle af de ting, som var sket under besættelsen. Og vi blev indkvarteret i en lejr lidt uden for Kuwait, i noget, der hed Doha, et stort kompleks, hvor vi i en halv boede 700 mennesker sammen på feltsenge og med moskitonet henover. Vi havde jo en del forskellige opgaver dernede, hvor vi skulle optage scener til noget, der skulle blive en film, når vi kom hjem. Og det betød, at vi havde fået stillet en landrover til rådighed, som vi så kunne køre ud i, når vi skulle optage ting. Og det, der var en udfordring, det var, at overalt var der efterladt ammunition. Det var både i form af artillerigranater, det var panserværnsraketter. Det var bestemt ikke ufarligt det her, fordi de lokale de gik og samlede de her ammunitionsting op, uden rigtig i hvert fald ifølge hvad vi kunne se og vide, hvad det var, de havde med at gøre. En af de ting, som gjorde stort indtryk på mig, det var en dag, hvor vi skulle ind til lufthavnen i Kuwait City for at hente en dansk journalist. Og da vi kører ud fra lejren, er der fuldstændig blå himmel. Men da vi nærmer os Kuwait City, kan vi se, at vinden har vendt, og røgen blæser ind over byen. På ingen tid bliver der kulsort. Vi kan ingenting se. Bilerne kører jo selvfølgelig på vejen, men vi kan se, at trafikken stopper. Der ligger ammunition i vejsiden, og vi træffer simpelthen en beslutning om, at det er ikke forsvarligt at køre videre, og finder et lille en bygning, hvor der tidligere har været hotel. Der er ikke nogen mennesker i receptionen, der er ikke nogen mennesker på hotellet, men pludselig ud af det sorte kommer der en mand og siger, om vi vil have et værelse. Og vi får to værelser. Lydmanden Henning og jeg beslutter os for, at vi bliver inde i den her bygning, fordi vi vurderer, at det er mest sikkert. Vi får så et hotelværelse hver, og på det tidspunkt er røgen så tyk, så vi kan simpelthen ikke trække vejret. Og i løbet af en lille halv time tid bliver vi syge, begge to. Rigtig syge. Vi kaster op. Det står faktisk ud overalt. Vi kan ikke få vejret. Vi får nogle masker af den her herre på hotellet. Men de masker, de er ingenting værd. Det er en støvmaske, som almindelige støvmasker, som vi bruger herhjemme. Det, der viser sig, det er, at maskerne, når vi har den på, efter 10 minutter, så er de kulsorte. Og det røg ligger vi altså inde og skal prøve at få natten til at gå. Den nat troede jeg, at jeg skulle dø. Jeg kunne ikke få vejret. Jeg kastede op, og når jeg kastede op, var der ikke noget luft at trække ind igen bagefter. Min næsebor, mit ansigt, overalt var jeg klistret ind i det her sorte olierøg. Og på det hotelværelse, jeg havde fået, var badeværelset fuldstændig smadret. Kumme og vask og alt var smadret, og der var ikke noget vand der andet end i badekarret var der noget ildelugtende kloakvand. Og når man lå derude og skulle kaste op og ikke havde nogen mulighed for rigtigt at trække vejret,
Så var jeg af den opfattelse, at jeg skulle bare hjem. Her havde jeg simpelthen ikke lyst til at være. Og den dag i dag, når jeg lugter olierøg, kan jeg simpelthen fornemme, hvordan det var at være inde i det mørke i den lejlighed og på det ødelagte toilet der. Jeg falder i søvn, og da jeg vågner næste morgen, der er der blå himmel igen. Og der går døren op, og der kommer min fotograf ind med en flaske vand og spørger, hvorfor vi ligger her og er sort i hovedet. Og det kunne han jo let sige, fordi ude i lejren havde der ikke været sort røg. Der havde der stadig været klar himmel. Men sådan var det i Kuwait på det tidspunkt.